Mit navn er Erik Andersen, og i dag der besøger vi European Energy, som er udvikler af vind- og solprojekter, blandt andet her i Danmark. Det er 2 år siden, der fik vi plangrundlag til et solkraftværk i det område her, Barmosen. Mere specifikt på jorder, som hører under Snertinggård. Og det projekt kunne sådan set være blevet bygget nu, men det venter på nettilslutning. Så samme øjeblik, at vi får netkapacitet i området, jamen, så går vi i gang med at bygge. Og det er ca. 50 MW solkraftanlæg. Det skal først og fremmest bruges til at lave grøn, ren strøm til det offentlige net. Og så har vi jo en lille ekstra plan om, at vi gerne vil lave Snertinggård om til et område, hvor vi kan forske og udvikle i samspil mellem landbrugsproduktion og energihøst. Så det vil sige, at vi vil meget gerne diskutere med kommunen muligheden for at eksperimentere med forskellige former for solcellestrukturer, der muliggør, at vi samtidig med, at vi høster vores energi fra solcellepanelerne, også kan høste almindelige landbrugsprodukter. Og det hænger sammen med, at vi har været så heldige, at vi har været i stand til at overtage ejendommen, Snertinggård. Og i forbindelse med det, så åbner det så op muligheden op for, at vi kan delvis lave ejendommen om til også et forsøgscenter for de her aktiviteter. Så det er en dialog, vi meget gerne vil tage med kommunen. Det eneste, der er problemet nu, det er, at vi mangler net. Og det kan kommunen jo ikke gøre ved. Det er jo mere Energinet og de lokale elselskaber, der skal sørge for det. Vi hører, at der måske omkring 24, det er omkring 25, kan være et net. Vi håber, det kunne ske lidt hurtigere, men samme øjeblik som det er på plads, så bygger vi. Så virkelig er det den største barriere lige nu, det er, at der er manglet adgang til det. Vi synes, at kommunen har gjort, vi fik jo allerede plangrundlaget for 2 år siden, så det er ikke kommunen, der har været langsom her. Kommunen har faktisk været rigtig, rigtig hurtig til at lave en sagsbehandling, og vi har så nogle få ønsker måske til at udvide en lille smule, som jeg sagde før, med de her forsøgsaktiviteter. Men kommunen har bestemt på alle måder gjort det lige så hurtigt, som man kunne. Så vi er meget tilfredse med det samarbejde, vi har med kommunen.